Barnet hedder nu Filippa. Filippa er 11 år gammel, og hun går i 4. klasse på Bordings friskole. Trivsel og god social kontakt er stadig afgørende for kvaliteten af børnenes læring. Men trivsel kommer ikke af sig selv. Filippas klasse har skiftet klasselærer 4 gange på 5 år, og flere forældre er bekymrede for klimaet mellem især pigerne. Vi skal følge et forsøg på at hjælpe pigerne til at blive bedre til at inddrage hinanden i fællesskabet. Metoden er rollespil, styret af en professionel skuespiller. Det, man skal lære i skolen, er i virkeligheden på to planer. Der er dels det, vi voksne vi sådan officielt har tilrettelagt, at det er det, børnene de skal lære. De skal over og lære at læse og skrive og regne og opføre sig ordentligt i gymnastiktime osv. Og så er der det andet perspektiv, som er knap så synligt, men som er lige så stærkt. Og det er jo, at der foregår en meget vigtig social dannelse i skoletid. Skoleelever lever jo ikke bare et lærings- og skoleliv, de lever et helt børneliv derovre i 9 år. Helle Rabøl Hansen er en meget anvendt forsker i børns trivsel. Hun arbejder også som rådgiver og foredragsholder. Helle Rabøl Hansen forsker i metoder til forebyggelse af mistrivsel og mobning. Mange piger er ekstra meget opmærksomme på det der med, hvad andre mener om mig. Og der kan man så sige, at det er nærmest banalt, at hvis pigerne er enormt optaget og anspændt i et anstrengende pigeklima, så er der simpelthen ikke ro og overskud indeni til at tage imod den mere klassiske, traditionelle undervisning. Nemlig det er alt det, læreren står og siger noget om. Eller det, der står i min bog, eller det, som jeg skal skrive ned på papir. Det er sådan en hæk, som har spist noget kul eller sådan. Ej, hvor prøver jeg at se til jer? Hvad laver du? Jeg får sådan larm, så opfører man sig da ikke. Det er så svært for os voksne, når vi kigger ind på de der piger, og finde ud af, hvad der faktisk foregår. Og jeg tror faktisk, at vi voksne, vi kan være lidt opgivende, men også lidt negligerende over for det, fordi vi tænker, men det er noget bare noget pigefnider, ikke? Men i det der bare noget pigefnider, der begynder også at ske en mere kodet form for udstødelsesmønstre. Jamen, nu laver vi lige den her lille pinkklub, og man er altså kun medlem af pinkklubben, hvis man lige har det og det og det og det. Jeg tror, det er det mest centrale overhovedet i deres liv, det er den sociale fællesskab. Det er derfor, de går i skole simpelthen. Hvis du spørger deres hoveder, går de i skole for at lære noget. Hvis du spørger deres hjerter, så er det deres venskaber, de går i skole på. I 4. B bliver der taget nye og utraditionelle metoder i brug. Sammen med skuespiller Rikke Bentsen skal pigerne selv lave små stykker om problemer fra hverdagen. De spiller små rollespil under andre navne, så tingene ikke går for tæt på dem selv. Og de skal diskutere undervejs, så de kan lære at passe bedre på sig selv og hinanden. Jeg hedder som sagt Rikke Bentsen, og jeg er skuespiller. Og de sidste mange år, der har jeg arbejdet rigtig meget med sådan noget her, med hvordan man kan bruge teatret til at kigge på sin hverdag og sin dagligdag. Vi skal arbejde med noget, der handler om det der med at være udenfor og være indenfor. Altså, er man veninde, eller er man udenfor, eller er man inde i gruppen, eller er man udenfor gruppen? Hvad er det for nogle roller, vi har i sådan en pigruppe? Sådan som vi kommer til at arbejde, der bliver det jeres historie. Det bliver det, som I fortæller. Det bliver det, som I ved af jeres dagligdag, og det, som er jeres problemer og overvejelser. Så jeg vil starte med at stille jer en hel masse spørgsmål omkring det her, som vi skal arbejde med i dag. Jeg skal spørge, når I har problemer her, eller noget, der er mindre sjovt, eller noget, der er udfordrende, som er svært og sådan noget. Hvad kan det så være? Hvad er det? Ja. Man skal hjem til en anden noget efter skole, hvor der er nogen, der bliver ked af det. Okay, nu begynder jeg at skrive op, fordi de her ting, som I kommer med nu, det er måske noget af det, vi kan bruge, når vi skal lave nogle scener. Det kan være svært for pigerne at lukke op for hinanden, når det handler om følsomme ting. Derfor er rollespillet en mulighed for at nærme sig de ømme punkter i pigelivet, uden at det gør for ondt. Filip, har du haft hånden op? Ja, der var også en fra klassen, som så nærmest fravalgte mig, fordi at jeg havde ringet til hende dagen inden og spurgte, om hun kunne lege. Det kunne hun så ikke, hun skulle ride og sådan noget. Og så blev jeg jo sådan, selvfølgelig jeg blev fravalgt. Så at blive fravalgt, er det rigtigt? At blive valgt fra? Altså den varme, hjertelige fortrolighed, der kan være imellem piger, kan på et splitsekund vendes til at blive kugler, projektiler imod hinanden. Og det bliver jo ekstra følsomt, når jeg lige har fortalt en veninde om min dybeste hemmelighed, og
er positiv og negativ ar, at de hemmeligheder pludselig bliver trukket frem og bliver brugt imod mig. Okay, nu skal I høre. Det, I skal nu, det er, at I skal prøve at fortælle historier til hinanden. Og der er selvfølgelig ikke nogen, der bestemmer lige præcis, det skal være den historie. I skal prøve at høre, hvad hinanden har at sige om, hvor det her det er svært med, at der kan være en uge fra en stor gruppe. Prøv at lytte lidt til hinanden, og så blive enige om, at det der, det kunne være en god situation. Okay? Altså sådan noget, hvor man skal hjem til hinanden, og så, ej, du må ikke komme med. Min mor siger, at der kun må komme 1, 2, 6. Der kunne komme 6, når vi er 7, så desværre går vi ikke. Ja, det kunne vi også. Altså sådan, nu laver en situation, ligesom hvor vi aftaler et 12-fri kvarter, og så er der en, der bliver holdt udenfor. Pigerne finder på idéer til at spille en velkendt situation. Den store gruppe aftaler at lege sammen, men der er en pige, som ikke er så velkommen blandt dem. De øver sig i at holde hende udenfor med hvide løgne. Som så ofte i virkeligheden er der en flok og to hovedpersoner. Den ene er dronning, og den anden er udenfor. Det at skulle prøve at spille en anden kammerats position, og det kunne være dronning hofcirkler, hvor man nu er ovenpå og nu er nedenunder. Det kan være en god indledning til en snak om netop, at der er tale om positioner og positionsmagte. Hvis for eksempel den voksne tror, at man kan intervenere i mobning ved at finde en good guy og en bad guy, ikke? Så må man tro om, for det er langt mere kompliceret. Fordi nogle gange, så tager du dronningekronen på, og nogle gange er der nogen, der tager den af dig, og så må du have en anden position. Og hvis et rollespil kan synliggøre den kompleksitet, så tror jeg, det er et rigtig godt redskab. Hej. Jeg tænkte, skal vi ikke med i Kongens Have? Okay, lad os lige prøve at tage den lille bitte bid igen. Bare lige hurtigt. Hvis du kommer ind igen, og hvis du, Filippa, tænker dig som dronning, så er det noget med hej. Det er noget med højt og tydeligt. For ellers så får de også et tydeligt tegn om at stoppe. Okay. Hej, piger. Hej. Er vi ikke med i Kongens Have lige efter skole? Jo. Men skal vi ikke også spørge Amalie, om hun ikke er med? Hun er altså helt vildt irriterende. Hende gider jeg ikke at have med. Hvorfor? Hvad gør hun? Hun plager så meget. Ja, det er så irriterende også. Ja, det er så irriterende. Vi skal bare i Kongens Have. Må jeg ikke komme med? Vi har kun 5 klipper i 10, og så... Jeg kan jo cykle. Du kan ikke følge med bussen. Jamen, jeg kan jo bare stoppe, når jeg skal. Du kan jo ikke finde os derovre. Og hvis vi nu vælger, at jeg kan jo bare stå og cykle, når bussen kommer. Ja, hvis vi vælger, at jeg skal andre cykle, og ringer alligevel lige om lidt. Den form for udstødelse, det er mobningens kerne. Du er udstødt af dine egne. Det vil sige et rum, hvor du er til stede fysisk, er du alligevel ikke med. Den form for udstødelse, den æder simpelthen ind på din livsløb. I den næste spilsituation bytter hovedpersonerne roller. Dronningen bliver til underhund og omvendt. Rikke Bentsen hjælper pigerne til at spille præcist, så de kan mærke, hvad det vil sige at befinde sig i de forskellige roller. Ja, prøv lige at lade os lige stoppe her. Fordi det, jeg godt kunne tænke mig, det var at gøre det her moment, det her øjeblik, lidt længere. Lidt mere sådan, svært. Så hvis du, når hun spørger, jamen kan jeg så ikke være med? Hvis du så lige giver et kig på jer, ikke? Du kigger lige på dem, sådan ligesom for at sige, vi er en gruppe. Og så går du tilbage til Siret, og så siger du, nej, det er ikke så godt, fordi bla bla bla, ikke? Ja, hvad du nu kan finde på at gode ønske. Og så kig lige lidt mere på hinanden. Lad være opløsning for hurtigt, og så må du sige, du må opgive. Og så må du bare sige, okay. Og der er du ked af det, ikke også? Så vi tager lige det hele en gang til. Og så har vi de konsekvenser, vi kan måle. Vi har de store sundhedsskoletrivselsundersøgelser for WHO-undersøger, der viser, at børn, der siger ja til, at de bliver mobbet, det er også dem, der er mest syge. Det er også de børn, der har mest livslede. Altså det vil sige, sorte tanker om livet, ikke? Altså, har jeg overhovedet mening her i livet, og var det bare lige meget, hvis jeg ikke levede, og så videre. Laura, du sagde, altså, at du ikke kunne lege. Det er fordi, at mor sagde, at baseball var aflyst. Må jeg så godt komme med, måske? Vi var også voldsomt optaget af de meget synlige aktører, ikke? Hvem mobber, og hvem går det ud over? Har vi nogensinde for alvor kigget på en stor mellemgruppe, som de fleste af os egentlig er i? Har vi nogensinde spurgt, jamen hvad betyder det for mig, for min selvudvikling? Jeg har også siddet og været bange for de ting, og derfor har afrettet mig.
har undertrykt nogle sider af mig selv, har socialt tilpasset mig på en særlig måde, der måske gør, at jeg kunne blive lidt ukritisk over for konflikter. At jeg vælger hele tiden at være neutral i stedet for at gå ind i det, at jeg ikke rejser mig op for andres krænkelser. Det er bare for at give nogle eksempler på nogle teser, jeg har om, hvad fører mobning med sig? Hvad er det for nogle mennesker, vi sender ud fra skolen, der har været igennem de her ting? Og der er det altså ikke kun den, der er ramt direkte. Alle kan se, at det er Leila, der er offer. Det er altså også Victor, som man umiddelbart synes har fungeret. Han kan altså også have nogle, skal man sige, en social bagage fra de her oplevelser, som præger ham som menneske. Det er meget vigtig pointe. Må jeg spørge om noget? Med de ting, vi har arbejdet med, det her med at være udenfor og indenfor, om I genkender de her spil, I har set? Ja, hvem siger mine? Du kan godt genkende, at det er sådan noget, der sker. Ja, nogle gange, ja. Ja. Når nu I går tilbage i jeres klasse, og vi har lavet det her, kan I tage noget af det her med jer, som vi har kigget på her? Du siger ja. Hvis man ligesom var en af dem, der var blevet holdt udenfor i de der teaterstykker, ikke? Ja. Så kunne man sådan tænke på, fordi nu har vi så og snakket om det, at så er det ikke særlig rart, hvis det sådan skete i virkeligheden for en af de andre. Nej. Altså, hvis man selv gjorde det for en måde. Nej. Og det tror du vil komme mere til at tænke på nu, eller hvad? Mm. Forestiller jeg dig noget som helst, den, der bliver holdt udenfor, kan gøre? Filippa? Kom ind i det, vil jeg sige. Må jeg ikke komme med hjem også? Så simpelthen bare spille sig selv på banen og sige... Og insistere på det, måske også. Og insistere? Hvis de andre siger imod. Altså, ikke give op. Ej, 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 ej. Ikke give op. Så det er mere noget med at insistere på at være med. Og så er den konsekvens, vi ikke har undersøgt til bunds endnu. Hvad betyder det egentlig, helt nede i din sociale menneskedannelse, at du har gået i en mobbeklasse? Hvad betyder det for den måde, du går i konflikter på den måde, du ser andre mennesker på, for den måde, som du agerer som menneske i det sociale rum? Og det er en social-psykologisk konsekvens. Hvis man så kunne sige det lige ud, og så sagde de... Altså, så ville de jo nok ikke svare, så sagde de jo nok bare, at det var fordi det der med buskortet, ikke? Ja. Så ville jeg da ikke have lyst til at skulle tage med dem, fordi så ville jeg da kunne vide, okay, men det er fordi, de ikke vil have mig med. Så på den måde kan man godt sige, at uden andres hjælp er det svært at blive ved at spille sig selv på banen. Ja, fordi at man har jo ikke lyst til at være sammen med nogen, der ikke har lyst til at være sammen med en. Da udstedelse om mobbing giver et ringe børneliv, så vil jeg sige, at voksenansvar, det skal man bøjes uden om. Og hermed mener jeg ikke, at den voksne i sig selv er en positiv rollemodel, fordi vi bærer jo også de her ting i bagagen. Men den voksne skal være den guide, den etiske guide, der kan stille de rigtige spørgsmål og få opnå den nærhed, med eleverne skal til, for at eleven føler sig tryg til at komme. Hvis det ikke sker, hvis der ikke er den relation mellem de voksne og eleverne i skolen, så får eleven en oplevelse af, at man skal klare sig selv her. Hvad er de voksnes ansvar i det her, når I går i skole? Ja. Der er nogen, der holder mig ude, for eksempel, så skal de hjælpe med, hvor jeg kan komme ind i lejren. Det skal de voksne hjælpe med. Ja. Så det skal de være opmærksomme på. Jamen, tusind tak skal I have for den her leg og for de her dage, og tak for jeres hjælp. Ha' det godt. Ha' nogle rigtig gode skoledage fremover. Hey, pas på hinanden.